Jamen, jeg hedder Hans Gerding, og jeg er tegner og illustrator, arkitekt og art director, og arbejder her fra mit atelier, hvor jeg både arbejder med skulptur og illustration, og lige i øjeblikket, i øvrigt er det fantastisk, når man har de her sko på, ikke? At man simpelthen, når man står så meget op, som jeg gør, at man simpelthen får den der, de der svaj i ryggen, og man kan stå her og vippe. Altså, en del af mine aktiviteter er jo også at lave skulpturerne, samtidig med at jeg laver de dyreportrætter, som jeg jo så både udstiller og gennemfører, både live på tv, både i Aalborg Zoo og i Københavns Zoo, og som jeg så også har arbejdet med nede på Ordrupgård-samlingen. Og den her lille fætter her, det er simpelthen en chimpanseunge, som jeg næsten er ved at være færdig med, som lige mangler det sidste, og det der, den mangler det noget her om i baghovedet. Men det, der er interessant for mig, det er at finde ud af, hvad er det, udover at jeg selvfølgelig kan lave noget, der ligner, det er simpelthen at få fat i det der smil og den der trutmund, som de sætter op sådan nogle chimpanseunger. Det er det, jeg arbejder med lige i øjeblikket. Så det her, det er så supplementet til dyreportrætterne. Og sådan en som den her, det er så en anden del af min aktivitet. Det er altså, når jeg udstiller. Og her har vi så det, jeg sidder med i øjeblikket, altså lige betaler hesten. Og hvis jeg mangler inspiration, så kan jeg altid hente det på nettet og sige, hvordan ser en libetaner hest ud. Det er ikke så meget det. Men så har jeg så fået adgang ned til Klampborg Vedløbsbane, altså lige inden det begyndte at sne, frosten satte ind af den 30. i sidste år. Så går jeg derned om morgenen, og så ser jeg med til morgentræning, og så arbejder jeg nede med dem. Og så kigger jeg på, hvordan sidder jockeyen, og hvad sker der egentlig, når en hest galopperer, og når den stejler, og hvad den gør, og sådan. Ikke? Så begynder jeg at få inspiration derfra. Så jeg laver nogle skitser, så tager jeg dem hjem, og så begynder jeg at arbejde med den her, som så skal være færdig meget snart. Og så skal den så være det der udtryk, der handler om det her, det er det. Helt forfinede cirkus, nemlig libesaner, som sagt er fra den spanske rigsskole i Wien. Når jeg så er ude hos kunder og i øvrigt står og arbejder for kunder, sådan som jeg fortalte om Art on Demand eller ude på udstillinger, så går jeg, for at sige det lige ud, helvedes meget. Jeg står op, fordi jeg står altid op og arbejder. Lige nu sidder jeg her med den her tegn. Det er ellers ret sjældent, at jeg sidder ned og arbejder. Men den her, den er nødvendig, for jeg har nogle detaljer, der skal over. Men ellers så står jeg simpelthen rigtig tit op. Og netop i Art on Demand eller ude hos kunder, altid stående op. Og det er så det fede ved de her ting, som jeg nu har fået kendskab til i MBT, det er simpelthen, at jeg kan simpelthen stå og vugge i hen over skoen, og ligesom få strammet ryggen op, og så ligesom mærke, at helt nede i lægen, der begynder simpelthen musklerne at arbejde for mig. Det vil sige, at jeg kan stå rigtig, rigtig længe op. Og hvis man står sådan og vugger, og så pludselig begynder sådan ryggen at falde på plads, og jeg ligesom får svar i ryggen, så... Det er det, der er det fede for mig med de her ting, jeg har fået, de her sko.